Ja, nu kom jeg frem til at komme besøge min barnebarn. Se min barnebarn. Sig hej, skat, sig hej. Stiv, sig hej. Hej. Ja, vinke, kan du vinke? Ja, sådan. Kan du vinke, Jimmy? Ja, så godt. Han kan ikke sige det, der jeg sagde til dig. Det kan ikke sige det. Jo, det går bra. Du kan sige alt. Jamen, det kan Jamie ikke. Han kan ikke sige det, jeg lige sagt. Nå, okay. Nej. Men det går bra. Far, mor, film. Hold sådan her, Lisa. Hvordan er det åbent? Jeg kan ikke åbne igen. Bum der. Det ser vi lige på. Jeg kigger lige. Men så bare i den uge. Ja, den her skal bruge. Er den god? Ja, jeg tror, det er bare batterierne. Vi kan i hvert fald finde ud af, om vi har nok batterier i... Ja, de kan godt bare... Vi kan godt tage den gamle batteri og tage der nogle ondt, som man ikke har brugt. Jeg har lige puttet batterier i her. Ja. Ser det til. Det er jo gravkone, men jeg ved ikke, om vi